Hvad fanden laver du, mand? Ikke noget. Ej, må krafthelvede holde op, mand. Kan du ikke styre elastikken, eller hvad, mand? Jeg laver ikke noget. Det kan du sagtens spille mig ind, mand. Dynen, den hopper krafthelvede, mand. Jeg sidder her og bliver søsyg, mand. Hold da kæft. Hvad, det må sgu da til at få dig en dame, mand. Eller det går sgu da ikke. Altså, for helvede da, Johnny. Ja. Det går jo ikke, det der. Ej, nu stopper du krafthelvede, mand. Nu stopper du der med, mand. Du onanerer krafthelvede mere end dronningen ryger smøger, mand. Jeg Stop! Stop! Op med hænderne. Hænderne op over dynen, så gør vi det som de gamle dage, mand. Jeg er træt af, at du bliver ved med at hive dig elastikken, mand. Jeg sidder og bliver sindssyg, mand. Det gør ikke. Du er gal oven i hovedet, mand. Hænderne op over dynen. Jeg bliver sindssyg, mand. Nu kommer højdepunktet, eller hvad, mand? Nu må du da til at holde op. Du cremer ikke i min dyne. Det gør ingenting. Ej, kald det hvad du vil. Vi kan også kalde det ingenting, det der. Så er det sgu tit, mine damer og mig laver ingenting. Holder du op, mand. Kan du ikke bare få fingrene væk fra den lille skrumpedille, eller hvad, mand? Skal du låne en pincet? Du er garanteret faktisk gået i gang med at lede efter den, mand. Men jeg gør ingenting. Ej, nu går med dig. Er du okay?